One, two, three, four. Hvad skete der det? Hvad? Pepsi, det er Pepsi, gummi, Pepsi. Så nu kan de kraft det med lære det, kan de. Nå, Asa. Måske. Så er du smart igen nu, eller? Så grin du. Hvad skete det? De skulle jo lure med. Hvad er det for nogle vanvittige bots, det er det? De er jo for vildt. They smashed your dad fuldstændig. Kaputski. Ja, report dem. Jeg købte noget helt andet. Den der kan jeg duske noget. Jeg kan duske noget. Det er jo et sjov. Øj, hvad er dumme, mand. Jeg kan da bare bage. De kommer alle her. Only one man left. Så kommer det.